Marco, Jokke, din bevægelse skal stadig være indad. Ikke du står og kigger opsat, du skal bevæge dig indad. Så hvis den ikke er der, så når du hurtigt ned. Tobias, kom nu ind af. Hvis han rammer dig, så kom den ikke ud til hjørnefladen. Marco, du skal være aggressiv derovre, du står og kigger på ham. Du skal ind i ham.